Så nu har jeg 2 etanmolekyler, og de ligger oven på hinanden. Godt. Et etanmolekyl, den anden etanmolekyl, de ligger oven på hinanden. Og jeg skal have igen, altså her de to, og hvad er produktet? Her produktet er cyclobutan, hvor jeg her har dannet, her er de to pi-bindinger, det vil sige, at jeg har to, så tager jeg lidt der. Ja, de 4 p-orbitaler, som ligger virkelig oven på hinanden, så var oprindeligt, jeg har her en dobbeltbinding, og her en dobbeltbinding, men nu vekselvirker de på tværs af molekyler med hinanden, og jeg får 2 sigma-bindinger lavet ud af det. Så er det lidt mindre her. Så her får jeg 2 sigma-bindinger, her er en sigma-binding, og der er en sigma-bindinger, og bringer her det her en pi-binding, og der er en pi-binding. Ja. Er det meningen, at den ene ikke overlapper, men den... Nej, det er ikke meningen. De må gerne overlappe, fordi det skal være rigtig symmetrisk. Så hvad for en symmetrioperation har jeg, som er bevaret her? Der er flere, men der er i hvert fald igen en spejlplan her. Og det betyder, at jeg er også nødt til at lave lineære kombinationer igen. Så jeg er nødt til at lave et produkt, en lineær kombination af de bindende med en energi her, og lave en lineær kombination, hvor jeg har dem de bindende, men lineær kombineret med minus lineær kombination. Sådan den negative lineære kombination. Så den er symmetrisk, S. Den er antisymmetrisk med hensyn til den spejling. Den har en lille smule højere energi. Og tilsvarende får jeg de antibindende, får jeg en. Jeg tager den først. Her. Så får jeg et antibindende. Sådan. Roll op. Men den er antibindende. Den tager sådan noget. Og så får jeg den, som har en lille smule lavere energi, og den pluskombination, de er antibindende. Og så får jeg tilsvarende den minuskombination. Det vil sige, at jeg får sådan en, og sådan en, og så burde det være deroppe. Sådan, og her får jeg den. Det bliver ikke så pænt. Sådan, det er minuskombination. Så den er symmetrisk med hensyn til den spejlplan, og den er antisymmetrisk, og den symmetriske må have en lavere energi, og den har lidt højere energi. Men jeg er også nødt til at kombinere dem her. Altså de har jo den symmetri allerede. Den er symmetrisk. Hvis jeg har de to bindende, den er virkelig symmetrisk der. Men jeg kan rent faktisk, er der en symmetrioperation mere. Jeg har også en spejlplan der. Den har jeg rent faktisk også her. Og med hensyn til den, er den her dobbelt symmetrisk. Den er også symmetrisk med hensyn til den. Og den er også symmetrisk med hensyn til den. Men med hensyn til den spejlplan, er den jo antisymmetrisk, og der er den også antisymmetrisk.
2 elektroner der i det ene eten, 2 elektroner i det andet eten, så jeg har 4 elektroner. 1, 2, 3, 4. Godt. Symmetrien skal bevares under reaktion. Og der er symmetri såvel med den spejlplan som med den spejlplan. Det vil sige, den korrelerer med den. Men den her, den korrelerer med den deroppe. Og tilsvarende den her korrelerer med den orbital, og de to korrelerer med hinanden. Så hvis jeg starter med begge to etenmolekyler i grundtilstand, hvor havner jeg så hen? Så havner jeg i den situation. Jeg ender med min cyclobutan i en anslået tilstand. Rent faktisk i en dobbelt anslået tilstand. Tilsvarende, hvis jeg vil gå den anden vej rundt og starte med grundtilstand af cyclobutan, den korrelerer med en dobbelt anslået tilstand for de to etenmolekyler. Godt, så lad os kigge på mange elektroner. Der er jo orbitaldiagrammet, der er MO-diagram. Og der er, hvad man kalder mange elektron-tilstandsdiagram. Tilstandsdiagram. Hvor jeg har elektronkonfigurationerne. Ja, hvad har jeg her? Det er den positive lineare kombination af de pi-orbitaler. Det er den negative lineare kombination af de bindende pi-orbitaler. Så min laveste tilstand, det må jo være, at jeg har 2 elektroner i den positive lineare kombination af de bindende pi-orbitaler, og 2 i den negative lineare kombination af de andre bindende pi-orbitaler. Den her er den positive lineare kombination af de 2 sigma-orbitaler. Det var den negative lineare kombination af de 2 bindende sigma-orbitaler. Og det er den laveste tilstand af produktet. Sigma plus sigma, sigma minus sigma. Dobbelt besat. Hvad kan vi ellers lave? Så kan vi lave en eller mange enkelt exciterede tilstand. Men lad os tage den der dobbelt exciterede tilstand. Den ligger jo med sikkerhed højere energien. Hvad har jeg der? Der har jeg stadigvæk sigma plus sigma dobbelt besat. Men det deroppe, hvad er det? Det er jo den symmetriske kombination af de to sigma-stjerneorbitaler, de to antibindende orbitaler. Så det er sigma-stjerne plus sigma-stjerne. Dobbelt besat. Og tilsvarende, hvis jeg kigger på den linje, den tilstand, hvor jeg havde de derinde, men den er dobbelt anslået tilstand for udgangsstoffer, det vil være for eksempel en pi plus dobbelt besat, og hvad det deroppe? Det deroppe er vel også pi stjerne dobbelt besat. Godt, og hvis jeg følger dem her, så er vi, den der grundtilstand her, den korrelerer egentlig med den anslåede tilstand, mens den grundtilstand i produkterne, den korrelerer med den anslåede tilstand. Hvis vi kigger på den totale symmetri af dem, hvad havde vi? Den der er SS symmetrisk.
Den der var godt nok SA. Men de er begge to dobbelt besat. Og hvis jeg har et antisymmetrisk orbital dobbelt besat, det giver mig til sammen, for det mange elektronbølgefunktion, bliver den funktion alligevel symmetrisk. Så den der er i virkeligheden den hele mange elektronbølgefunktion er stadigvæk symmetrisk. Tilsvarende her. Dette var symmetrisk med hensyn til begge to operationer. Den er dobbeltbesat. Den var symmetrisk med den ene, men antisymmetrisk med den anden. Men jeg har den funktion her 2 gange. Jeg er dobbeltbesat, så den mange elektronbølgefunktion igen er symmetrisk. Og det er det også deroppe. Det ville det ikke være, hvis jeg havde den enkelt, hvis jeg havde sådan en enkelt anslået tilstand. Fordi den er, der er en orbital, som er symmetrisk antisymmetrisk, og der er en orbital, som er antisymmetrisk symmetrisk. Den bølgefunktion er rent faktisk antisymmetrisk med begge to symmetrioperationer. Den mange elektronbølgefunktion. Så en enkelt anslået tilstand. Men de er symmetrisk, de er symmetrisk med hensyn til begge to symmetrioperationer. Og nu kommer den sidste regel. Hvis man laver i molekylorbitaldiagrammer, er man nødt til at korrelere alle orbitaler af samme symmetri. I mange elektrontilstandsdiagrammer må linjer af samme symmetri ikke krydses. Non-crossing rule, de må ikke krydses. Det vil sige, hvis jeg nu følger mit molekyl under reaktion, den mange elektronbølgefunktion, hvad der i virkeligheden sker, den stiger energien, men når den kommer her i nærheden, hvor de to potentiale overflader af samme symmetri egentlig krydser, så krydser de alligevel ikke. Det er noget, hvad man kalder den er avoided crossing på engelsk. I virkeligheden potentiale overflader af samme symmetri, de, som jeg egentlig vil tro, at de krydser, det gør de ikke. Det er avoided crossing. Det vil sige, reaktionen, grundtilstand af udgangsstoffer på det mange elektron potentiale overflader er forbundet med grundtilstand af produkter, men der er en barriere imellem. Der er en høj barriere imellem, så den reaktion forløber ikke termisk, fordi den skulle over barrieren. Det kan forløbe fotokemisk. Et andet eksempel, som jeg havde før, der havde vi ikke det problem. De var direkt forbundet med hinanden. Fordi alle besatte orbitaler i grundtilstand korrelerede med de besatte orbitaler altså udgangsstoffer med besatte orbitaler i produktet. Og den samme procedure kan man lave for alle de der pericykliske reaktioner, og hver gang man får en situation ligesom den her, så er den termisk til let. Men hver gang man får en situation, hvor man får det her, så forløber reaktionen termisk ikke, men forløber fotokemisk. Så hvis man bruger lys til at anslå den til et eller andet anslået tilstand, så kan det forløbe.